Danmark for danskerne! Udlændinge ud! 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 For første gang siden 2. verdenskrig viser danske nazister sig offentligt. I årtier har de holdt sig i det skjulte, men nu vil nazisterne igen marchere i gaderne. Ja, vent dig bare væk fra det svin der. De er ikke ønsket. Men skide være med det, der er morsomt alligevel. Danmark for danskerne! Nazisternes leder er denne mand. Han er 28 år og har været medlem af bevægelsen siden 1985. Hans navn er Johnny Hansen. Vi opsøgte Johnny Hansen på hans bopæl. Hvad fanden? Stop det der! Stop det der! Tag skub ud herfra. Tag skub ud herfra. Vi kommer ikke ud, før du har flyttet dig. Tag skrid. Efter krigstidens danske nazistbevægelse begynder i starten af 70'erne. Paul Heinrich Riis Knudsen, søn af en dansk SS-officer, starter Danmarks Nationalsocialistiske Ungdom. Riis Knudsen bliver senere generalsekretær i Verdensunionen af nazister. Han skriver ideologiske værker og opbygger et nazistisk bogforlag med kunder over hele verden. Det er kun den hvide race, der kan sikre denne jords fortsatte beståen. Og jeg må sige, jeg er solidarisk med hvide mennesker, hvor de end befinder sig, og hvad de end gør, når de står i kamp mod det store flertal af kulørte skabninger på denne jord. Der er jo i Afrika ikke et eneste samfund, som man kunne betegne som ordnet. Ikke et. Man ser, hvordan en stamme slagter løs på en anden stamme, men det gør ikke noget. Det er sort, der slagter sort, og jeg må også sige, det gør virkelig ikke noget. Men Der er værgemøde hos nazisterne. 1987 er året, hvor Danmarks Nationalsocialistiske Bevægelse begynder at få vind i sejlene. Med racehadet som hovedbudskab håber landsleder Riis Knudsen at kapre nye medlemmer. nu skal vi gå hjælp med at have hele verdens affald, som bare sidder med åben mund i diverse flygtningelejre og venter på, at vi skal fodre dem. Og hvis den flok kloakbeduiner, der strømmer ind fra den tredje verden, kan tage det land fra os, ja, så har de ret til det. Nazisme og nationalsocialisme dækker over det samme. En militant ideologi, der stammer fra 20'ernes og 30'ernes Tyskland. For Adolf Hitler var målet et hvidt, arisk verdensherredømme. Hovedfjenderne var humanismen og demokratiet. Politiske modstandere skulle bekæmpes med terror.
I det øjeblik, vi kommer til at snakke med Maren i Kæret, så opdager Maren i Kæret, at hun er nazist. Og hvis tilstrækkeligt mange gange Maren i Kæret opdager det, ja, så melder måske bare 10% sig ind. Og så har de nuværende magthavere og den nuværende presse et stort problem. Ved Riis Knudsens spor på landsmødet i 1988 sidder Johnny Hansen og Henrik Asfjær Christensen. Disse unge mænd er to af bevægelsens mest aktive. Johnny Hansen bliver nazist allerede i teenageårene. I 1987 bliver han leder af København-afdelingen og livvagt for Riis Knudsen. Hvis der er nogen, der mangler et forbillede for mod og udholdenhed og offervilje, så synes jeg, vi skal kigge en gang ned her på bordet på landsledelsen, og lad os lige udråbe et trefoldigt dansk front for landsledelsen, og vise, vi står bag dem. Dansk front! Dansk front! Dansk front! Jeg siger tak. Lavede Hitler nogen fejl? Han tabte krigen. Det var en fejl. I Tyskland er der 76 registrerede bevægelser på den yderste højrefløj. Flere af dem er forbudte, men det forhindrer dem ikke i at marchere i gaderne. Her er det FAP, Fascistisk Arbejderparti. Folk, som de danske nazister har et tæt samarbejde med. Da de danske nazister i april 1989 lejer Hemmeshøj forsamlingshus på Sjælland for at fejre Adolf Hitlers 100-års fødselsdag, kommer der gæster fra flere europæiske lande. Da de skal over grænsen fra Tyskland, må de skjule deres nazi-uniformer for det tyske politi. Først når de er i sikkerhed i Danmark, kan festen begynde. De tyske nazister står bag en lang række tilfælde af vold, terror og mordbrande på flygtninge og indvandrere. Her overfalder unge tyskere et asylcenter i Rostock. Jeg tror, at volden kommer til Danmark. Det er jo nogle personers måde at vise, at de er trætte af systemet, og de er trætte af den førte politik osv. Men vi vil jo opfordre folk til at være politiske i stedet for. Du sagde, du vidste, det kom til Danmark. Hvordan kan det være, du ved det? Jamen, det kan man jo regne ud. Almindelig tænkning. Demokrati appellerer til de laveste elementer i befolkningen og til de laveste instinkter i de laveste elementer. Dagen efter fejringen af Hitlers 100-års fødselsdag holdes der igen landsmøde i Danmarks nationalsocialistiske bevægelse. På dette tidspunkt har nazisterne skaffet sig adgang til et arkiv med navne og adresser på flere tusind danskere, der har skrevet under på en protest mod flygtningeloven. Hvordan det skete, vender vi tilbage til senere. Nazisterne lytter opmærksomt på en tale, hvor Riis Knudsen fordømmer adoption af børn fra fremmede lande. Og så spurgte jeg sådan en pige, jamen hvad vil du selv? Vil du ikke selv have børn? Og hvad vil du med dine børn? Ja, hvis hun skulle have børn, så skulle det i hvert fald være nogle adopterede børn. Fordi der var så mange børn her i verden, som man skulle give et hjem. Og man kunne ikke forsvare selv at sætte børn i verden. Jamen om jeg da slet ikke havde medlidenhed med alle disse 1000 sultne børn. Til det kunne jeg kun svare med et ord. Nej! Det skal blive Riis Knudsens sidste tale som nazisternes landsleder. Dansk front! Dansk front! Dansk front! Dansk front! Dansk front! I foråret 1993 demonstrerer i hundredvis af mennesker i Kollund. De protesterer mod Thiis Christoffersens naziforlag, og vejen går tæt forbi hans hus. Du ikke
Thies Christoffersen er tidligere SS-soldat. Han har siddet 1,5 år i tysk fængsel, dømt for at udsprede nazipropaganda. Han har udgivet i hundredvis af hæfter og tidsskrifter, og han var en af nøglepersonerne i opbygningen af en ny nazibevægelse i Tyskland efter krigen. Thies Christoffersen har skrevet den nazistiske bestseller Die Auschwitz-Lüge, løgnen om Auschwitz. I bogen hævder Thies Christoffersen, at udryddelsen af jøder i gaskammer aldrig har fundet sted. I Tyskland er bogen forbudt, så derfor har Thies Christoffersen slået sig ned i Danmark, hvor han frit kan trykke og udgive nazibøger. På væggen hænger store tyske personligheder gennem tiderne. Et enkelt portræt vises dog kun frem til specielle gæster. Den zeige ich nur einigen Gästen, nicht? Den zeige ich alleine jeden. Ich will ja nicht zu sehr provozieren, nicht? Et kig på Riis Knudsens kundekartotek viser, hvilken vigtig rolle Danmark spiller i udbredelsen af nazistisk propaganda. I 1986 oplever Danmark den første folkelige modstand mod indvandringen. Pastor Søren Krarup indrykker en række annoncer i morgenavisen Jyllandsposten. Han opfordrer den danske befolkning til at boykotte den forestående flygtningeindsamling og skrive under på en protest mod flygtningeloven. Konsulent Flemming Hammeril tilbyder at samle underskrifter ind, men kun hvis han kan få en garanti for, at man vil behandle navne og adresser fortroligt. Og det fik jeg så bekræftet ved en telefonsamtale med Søren Krarup, at selvfølgelig ville man det. Og det kunne jeg så sige til folk, jeg selv talte med, og til bekendte, der samlede ind, at man var totalt beskyttet. Søren Krarup bekræfter det igen i den følgende annonce i Jyllandsposten. Underskriverne kan være ganske rolige. Kun statsministeren vil få navnene at se. Søren Krarup danner komiteen mod flygtningeloven. Penge og underskrifter strømmer ind. En uge efter den første annonce har komiteen modtaget 400.000 kroner. Og lige pludselig står vi i en situation... Samtidig mødes en anden gruppe mennesker i København og danner en forening i protest mod det stigende antal flygtninge. Foreningen får navnet Den Danske Forening. Danmark for danskerne. Det er der mange, der håner som en gammeldag... Her taler foreningens næstformand, Poul Winther Jensen. Der kan komme situationer, hvor fremmedpolitikken bliver så betændt en byld, at blyanten, papiret og ordet ikke rækker til. Den 17. september 1987 modtager den danske forening dette brev fra Søren Krarup. Han tilbyder, at foreningen kan få alle de kontakter og kontanter, han har samlet ind i løbet af et år. Til gengæld vil han have Ole Hasselbalch placeret i den danske forenings styrelse. Ole Hasselbalch er jurist og en nær ven af Søren Krarup. Det var overordentligt vigtigt for Søren Krarup, at både Poul Winther Jensen og Ole Hasselbalch kom ind i styrelsen. Den danske forening accepterer. Ole Hasselbalch kommer i styrelsen, og foreningen modtager et kontantbeløb og flere tusind navne og adresser. Dermed mener Flemming Hammeril, at Søren Krarup har brudt sit løfte til de mennesker, som har skrevet under mod flygtningeloven. Om ikke økonomisk, så følte jeg mig bedraget. For det var man har givet et tilsagn, og det holdt man ikke. Og det brød jeg mig faktisk ikke om. Vi vil gerne have interviewet Søren Krarup, men han har ikke ønsket at medvirke i dette program. Jens Brylle arbejder på den danske forenings sekretariat. Her kopierer han alle Søren Krarups navnelister. Men Jens Brylle arbejder ikke kun for den danske forening. Han er samtidig medlem nummer B203 i Danmarks Nationalsocialistiske Bevægelse. Jeg vidste godt, at der kom nogle adresselister andre steder fra, og formålet med adresselister er ganske klart at sende nationalsocialistisk materiale til dem, DNSB-materiale til dem. Gjorde I det? Det ved jeg ikke. Det var ikke mit bord, men det vil jeg næsten tro. I
I slutningen af 80'erne går det stærkt for den danske forening. Medlemstallet stiger. Listen af medlemmer, der har bidraget med mere end 500 kroner, er lang. I februar 1993 vil den danske forening holde et møde i Aarhus. Foreningen har bedt om lokaler i den indre by, men får tildelt kommunale lokaler i en forstad til Aarhus. Alligevel vælger formanden Ole Hasselbalch at afholde møde på et fortov i den indre by. Flere hundrede demonstranter er mødt op for at protestere mod den danske forening. Demonstrationen er anmeldt, og den danske forening ved, at demonstranterne vil dukke op. Under stor pressebevågenhed må den danske forenings mødedeltagere forlade stedet i busser. Det er ikke første gang, den danske forening venter demonstranter. I denne situationsrapport fra et møde på Fyn skriver foreningens lokale repræsentant: desværre var der ingen demonstranter. Den danske forening er forberedt på konfrontation. I et brev til Frede Farmand skriver Ole Hasselbalch: hvis man forhindrer os i at argumentere i ord, vil skyggerne blive levende på en måde og med en professionalisme, som du ikke gør dig begreb om. Formanden for den danske forening, Ole Hasselbalch, har ikke ønsket at medvirke i dette program. I sommeren 1991 deltager en lang række kendte danskere i en kampagne mod racisme. Kampagnen er anført af organisationen Fair Play, der vil fremme forståelsen mellem danskere og indvandrere. Den 16. juni 1991 bliver der begået et indbrud hos Fair Play i København. Computere bliver tømt for informationer og derefter ødelagt med syre. Kopimaskiner og teknisk udstyr bliver smadret. Det eneste, der bliver stjålet, er kartoteker over medlemmer, sympatisører og ansatte i Fair Play. Sagen er aldrig opklaret. Denne mand ligger inde med oplysninger om indbrud hos Fair Play. Hans navn er Frede Farmand, og han har igennem de seneste 12 år haft tilladelse til at lave videooptagelser og lydoptagelser fra ellers lukkede møder på den yderste danske højrefløj. Vigtige telefonsamtaler har han optaget på bånd. Den 10. juni 1993 fører Frede Farmand og nazisternes tidligere leder Poul Riis Knudsen en telefonsamtale. Samtalen handler om Johnny Hansen og indbruddet hos Fair Play. Johnny har intet efterladt sig. Johnny var på en arbejdsplads, hvor man havde lige nøjagtigt det, der skal til, for ikke at efterlade sig spor. Han havde gummihandsker og den slags? Yes. Men han har da alligevel noget at kunne ødelægge EDB-maskiner og alt muligt på Fair Play der. Det kan du fandme tro. Ja. Det kan ikke bevises. Og det kan jo ikke hjælpe, altså da jeg sandsynligvis er den eneste... Han har betroet det til. Ja. Så kan du nok forstå, for det første sidder jeg i et kedeligt lys. Ja, det er klart. Men for det andet, han vil vide, hvor det kommer fra, så brænder hytten her, altså. Ja. Og det går ikke. Tror du, han kan finde på det, Johnny? Ja, det kan du fandme tro. Og især i det øjeblik, du fanger Johnny på noget, ja. Så er han jo totalt uden hæmninger, fordi så er han ikke mere at miste. Nå, han har altså den psykopati i sig. Han er psykopat. De tændte for computeren, og så hældte de... væske over dem. Ja. Og det er jo også klart, at de fjernede en hel del materiale derfra. Ja. Men hvad der er sket med det, ved jeg så ikke. Ja. Vi ville gerne tale med Johnny Hansen om disse nye oplysninger, og opsøgte ham derfor på hans bopæl på Amager for at få et nyt interview.
Hvad fanden? Stop det der! Stop det der! Jeg skub ud herfra. Jeg skub ud herfra. Vi kommer ikke ud, før du har flyttet dig. Tag skridt nu. Så går du først. Nej, jeg skub ud. Jeg skal ikke slå mere med det der. Vi går nu, hvis du går først. Den maskerede person med køllen når at slå kameraholdets assistent, og det lykkes ikke at få Johnny Hansen i tale. Helt roligt. Kom. Zoom, zoom, zoom. Minutter efter episoden ringer vi til Johnny Hansen. DNSB. Goddag, det er Søren Jespersen, Faktoren. Javel. Dag, jeg har lige prøvet at opsøge dig for at tale med dig om nogle ting. Opsøge mig? Ja, på din adresse, og jeg blev mødt af en ung mand, som slog med en stor kølle. Det ved jeg ikke, om du har noget med at gøre. Selvfølgelig har jeg ikke det. Nej. Det, jeg gerne ville have talt med dig om, det er nogle oplysninger, vi har fået omkring indbruddet i Fair Plays lokaler i sommeren 91. Hvad har jeg med det at gøre? Jeg vil gerne høre, hvad du kan fortælle mig om det indbrud. Kan jeg fortælle noget om det? Det kan jeg ikke. Du deltog ikke i indbruddet? Nej. DNSB deltog ikke i indbruddet? Selvfølgelig gjorde vi da ikke det. Det kender jeg da ikke noget til. Jeg vil gerne tale med dig om indbruddet hos Fair Play og Indvandrersammenslutningen den 16. juni 1991. Det var DNSB-medlemmer, der begik det. Det er jeg ikke bekendt med, at det var. Så det skal jeg ikke kunne sige noget om. Du har tidligere selv sagt, at det var det. Nej, det har jeg ikke sagt. Det har jeg ikke sagt. Jeg vil gerne prøve at spille en lydoptagelse for dig. Ja, så ønsker jeg ikke at medvirke mere. For så spiller Fred Farmand en rolle i det her, som jeg finder uacceptabelt. Johnny har intet efterladt sig. Johnny var på en arbejdsplads, hvor man havde lige nøjagtigt det, der skal til. Og ikke at efterlade sig spor. Så går jeg. Men Johnny har altså ikke... Vil du ikke høre det der? Nej.